Velkommen ombord. NKI tager dig med på en tur, så du kan få et ordentligt indtryk af vores mange styrker. Vi hjælper virksomheder og private, hvis noget pludselig stopper til, hvis noget går helt i stå, skal flyttes rundt på, fejes op, vedligeholdes, repareres, eller når der kort og godt bare trænger til at blive renset godt og grundigt ud. NKI, som er en af landets hurtigst voksende virksomheder, har dygtige folk på vej døgnet rundt over hele landet. Folk, der rykker ud med hurtig og seriøs hjælp og løser opgaverne, når det virkelig gælder. Når der er travlt i industrien, når det skal gå rigtig stærkt, kræver det her nu løsninger og service af format. Det kræver indsigt, know-how og så lige det helt rigtige udstyr. NKI løser alle mulige og umulige specialopgaver, også de rigtig store. Vi tømmer tanke, renser op, spuler, losser og gør klar, så du kan komme videre med alt det, der skal nås. NKI tænker rent og grønt for fremtiden. Derfor modtager vi sand fra veje, kloakker, renseanlæg, sandfang, industrien med flere, som vi renser og sorterer i vores effektive anlæg. På den måde genbruges helt op til 80% af et materiale, der ellers ville fylde godt op på lossepladserne. Og det rensede sand sender vi videre til cementproduktion. Og på den måde slipper vores kunder for dyre afgifter, og miljøet bliver ikke belastet. NKI tager sig gerne af alt det grove, alt det som kræver de helt store maskiner. Og vi har kapacitet og materiel til at klare selv de mest vanskelige opgaver, hvor der virkelig skal flyttes noget. Opgaver, der kræver styrke ud over det sædvanlige. NKI har det mest moderne udstyr til at tjekke sundhedstilstanden i rør- og kloaksystemer. Og vores højt uddannede operatører giver en specifik faglig rapportering og vurdering af eventuelle skaders omfang. Kontakt os, hvis I vil have et godt billede af det, der ellers er skjult under jorden. Uanset hvilke private eller kommunale aftaler man har i forhold til f.eks. tømning af septiktank, stoppet rør med mere, kan der nemt blive brug for hurtig og effektiv udrykning, hvis uheldet er ude. NKI tømmer, spuler, renser og rengør 24 timer i døgnet. Og vi afleverer altid en attest på udført opgave. NKI er altid kreative og opfindsomme. Og vi er kendte for at udvikle moderne grej og miljøvenligt udstyr, der klarer selv de mest genstridige opgaver. Vi rengør tunneller, broer, landingsbaner og bygninger. Og vi fjerner belægninger som sod, kulstøv, cement, gummi, olie med mere ved højt tryk og varmt vand. Intet er for stort, og intet er for småt til at blive gjort ordentligt rent. NKI. Vi arbejder for en ren fremtid.